Hej. Jeg har læst din profil inde på internettet. Mit navn det er Gunnar. Og jeg har set mig lidt varm på dig. Så jeg hører, om du har lyst til at mødes en gang eller noget. Måske. Er det godt eller dårligt, hvis man står i et lyskryds, og ens førhund den går amok, hvis det er, som man er blind? Det er dårligt. Medmindre man godt kan lide det. Marie, hønen evig glad, gik tur på et rabarberblad, og mødte Søren Snegl, der lå og sov med sneglehuset lå. Hej. Nogle gange, hvis man får for mange penge tilbage, bytpenge, så kan det faktisk godt betale sig at sige noget. Fordi så får man også noget tilbage. Bare på en anden måde. Er det godt eller dårligt at være på vej til Bornholm på en vandcykel, hvis man har dårlige knæ? Det er dårligt. Medmindre man godt kan lide det. Er det godt eller dårligt at være på vej til Bornholm for en vandcykel, hvis man har dårlige knæ? Det er dårligt. Medmindre man godt kan lide det. Marie. Marie, hønen evig glad, gik tur på et... Hej. Nogle gange, hvis man får for mange penge tilbage i bytpenge, så kan det godt betale sig at sige det til kassedamen. Fordi så kan man også godt få noget igen.
Hej. Nogle gange... Ej, jeg vil give mine fingre. Hej, Benazir. Det er din advokat? Nej, det er det ikke. Hej. Hallo, Ditte. Jamen, skal jeg synge? Ja. Marie. Ej, Sandra. Jeg kan også synge som Mimo, du. Ja, det kunne jeg skægt.